Velkommen til video nummer 2 om isomeri på kemi B-niveau. I denne video skal vi snakke om spejlbillede isomeri og kommer ind på kiralitet, asymmetrisk center, 3D-tegning, molekyler og R- og S-navngivning. Så isomeri var noget, vi har snakket om i den sidste video, og det var jo defineret som, når man har nogle molekyler, der har samme molekylform, men derfor godt kan være forskellige opbygget og dermed være forskellige stoffer. En type af isomeri er strukturisomeri, hvor man ligesom ser på, at et molekyle kan være sammensat i forskellige rækkefølge af atomerne. Det kunne gøre sig gældende, når man fx havde alkohol, og så kunne hydroxygruppen sidde forskellige steder på kæden, og derfor havde man forskellige stoffer, men det kunne på så vidt også godt være, hvis man havde forskellige funktionelle grupper. Så fx her har vi en æter, der vil have samme molekyleform som de to alkoholer her. Og de har selvfølgelig forskellige kemiske og fysiske egenskaber. I sidste video så vi så særlig meget på geometrisk isomeri, som altså handler om, hvad der skete, når man havde en fastlåst geometri, for eksempel hvis man havde en dobbeltbinding, eller hvis man havde en cyklisk forbindelse, så blev man fastlåst, og så kunne man altså have molekyler, der fandtes i to former, cis-former og transformer, eller ERZ-former, alt efter hvilken navngivningsmetode man vil bruge. Men det vi skal kigge på i den her video, det handler om, hvad der sker, hvis man har en type af molekyler, hvor man har to molekyler, der ligesom er hinandens spejlbilleder. Det er jo ikke så unormalt, man kan sagtens forestille sig sådan noget, men her er det altså vigtigt, at spejlbillederne så skal være uens. Hvis man har det, så kalder man det, at man kan sige molekyle, men for så vidt alle mulige andre objekter, også for kirale. Og kirale molekyler, de vil have ens fysiske egenskaber, men de vil have forskellige kemiske egenskaber, eller kan i hvert fald have forskellige kemiske egenskaber. Og det kan man forklare ved, at de kan sidde i sådan fysisk, kan de for eksempel sidde i ens krystalstruktur og bare modsatrettet hinanden, men de forskellige kemiske egenskaber kan komme af, at de kan måske reagere med andre kirale molekyler, hvor det kun er den ene og ikke den anden, der ligesom kan lave en reaktion. Så lad os lige kigge på kiralitet. Vi kender det fra vores hverdag. Hvis man tager sin venstre hånd og kigger ind i håndfladen på den, så vil man hurtigt kunne indse, og hvis man sætter den op foran et spejl, at hvis man så spejler den, så vil det, man ser ind i spejlet, det vil ligne noget, der minder om ens højre hånd. Og det er jo fint, så vi har her to spejlbilleder. Men det, vi også har her, det er, hvis vi prøver ligesom at arrangere vores venstre hånd, ligesom vores højre hånd, så vi prøver at vende tommelfinger her for eksempel til højre, og så pegefingeren næst til højre, så prøver vi altså at rotere hånden, og når vi gør det, så kan vi jo se, så får vi i stedet for håndfladen, får vi det øverste af hånden op, og kører vi vores højre og venstre hånd hen mod hinanden, så kan vi altså se, at de er godt nok ens i det omfang, at de er spejlbilleder, men når man prøver at rotere den ene, sådan så det bliver til den anden, så kan man se, at det kan ikke rigtig lade sig gøre. Højre og venstre hånd er forskellige, det er også derfor, man ikke kan have en højre håndshandske på en venstre hånd, for eksempel. Et andet eksempel, vi vil kigge på, kunne være, at man havde sådan en kaffekop, og så kan vi sige, at spejler man en kaffekop som her, så får man en anden kaffekop, så nu kan man kalde en, man kan sige en venstrehånds kaffekop og en højrehånds kaffekop, men det som vi kan indse her, det er, at hvis vi prøver at dreje den her kop, så får vi det samme, og derfor findes der ikke rigtig venstre- eller højrehånds kopper. Så det her, det er altså to eksempler på dels noget, der er kiralt, vores hænder, mens vi også sagtens kunne have en masse fysiske ting, men også i den grad molekyler, som er akirale. Og hvis vi nu kigger bare sådan snævert på molekyler, så er molekyler først kirale, når man har et atom, hvorpå der sidder fire forskellige andre atomer, eller molekylegrupper. Hvis man har det, så kalder man det atom, der ligesom har det, for det asymmetriske center. Typisk vil man kalde det et asymmetrisk carbonatom, fordi hvis det skal have fire bindinger, så er det jo typisk carbon, vi har med at gøre. Og når man har det, så markerer man det typisk med sådan et asterisk. Og de molekyler, der altså har sådan et asymmetrisk center, de er kirale. Så her kunne ligesom være sådan standardudgaven af et kiralt molekyle. Den får lidt asterisk for at vise, at det her carbon, det er altså bundet til fire forskellige atomer eller atomgrupper. Så det er vigtigt, at alle de her R1-4, de skal være forskellige fra hinanden. Et eksempel. Her har jeg tegnet et molekyl, hvor vi ligesom har et carbonatom i midten, og så har jeg sat fire forskellige andre atomer på. Og det, som man måske kan se, hvis man kigger på de her to visualiseringer, det er, at forhåbentlig skulle man kunne se, at de er hinandens spejlbilleder, men hvis man prøver ligesom at dreje den ene, så der bliver den anden, ligesom vi før gjorde med hånden, så kan det ikke lade sig gøre. Man kan også lige kigge på dem. Man kigger på dem oppefra, kigger ned på carbonatomet, så har jeg sat den hvide her, og sådan kigget direkte ned i den,
Jeg har sat den grønne opad, og så kan vi se altså, at på den her til højre, der vender den lille af her til venstre. Her vender den til højre, og så den røde er omvendt. Så man kan godt indse, at hvis man skulle prøve ligesom at dreje den røde herover, så den lå til højre, så vil man ændre på der, hvor den grønne lå. Så vil man altså ikke længere have nogle molekyler, der vil være ens. Så de her to molekyler er altså kirale. Det kan vi se, fordi de har fire forskellige ting bundet til sig. Vi kan også godt se det, hvis vi sådan kigger på de her to videoer og prøver at optegne dem på en sådan her måde. Men det er lidt besværligt at lave sådan nogle simulationer, hver gang man skal kigge på, om molekyler er kiralt. Så det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne prøve at lave nogle tredimensionelle tegninger i to dimensioner, og det er som bekendt en lille smule svært. Så derfor der prøver vi lige at indføre nogle nye streger til vores strukturformer, som har en ny type mening. Vi vil nu gerne prøve at kunne illustrere, at de bindinger, vi ligesom tegner normalt, når vi laver molekyler eller strukturformer, de ligesom skal ligge inde i sådan skærmens plan. Og så vil vi have en type binding, der ligesom viser, når et atom det vender ind i skærmen, og et, der vender, når det vender ud af skærmen. Og det er altså bare sådan to kiler her. Den fulde kile, når det er ud af skærmen, og den stiplede kile, når det er ind i skærmen. Så et eksempel kunne være her for eksempel. Der har vi altså et karbonatom, og som jeg kan tegne her, der kan I se, at klor, karbon og fluor ligger ligesom i planen af skærmen. Hydrogenet skal man forestille sig, sådan vender indad i skærmen, og bromet skal ligesom vende udad af skærmen ud mod en selv. Og hvis man har lavet sådan nogle tegninger, så er det, at man kan begynde at navngive de her kirale molekyler på forskellige måder. Og navngivningen tager udgangspunkt i det, som vi også gjorde, da vi navngav ERZ-isomerer. Nemlig, at vi kigger på de atomer eller molekylegrupper, der ligesom sidder bundet på, de fire her. Og så prioriterer vi dem på samme måde som for EZ-isomeri, nemlig efter atomnummer. Og så gør man altid det, når man laver de her tegninger, det er der kutume for, at man ligesom vender den med lavest prioritet væk fra en selv. Så hvis man har hydrogen med, så er det altid hydrogen, der er lavest, for det er jo det første atom, det første grundstof. Og det man så kigger efter, det er ligesom, hvordan sidder første, anden og tredje prioritet i forhold til hinanden. Sidder de sådan, så når man går fra 1 til 2 til 3, kører man så med uret rundt eller mod uret rundt. Og kører man med uret rundt, højere om, kan man sige. Så kalder man sådan en forbindelse for en R-form. Det kommer bare rectus, altså højre. Og kører man mod uret, altså venstre om, så får man en S-form. Det kommer af sinister, som betyder, man kan sige, rectus og sinister betyder højre og venstre på latin. Så hvis vi prøver at kigge på de her to molekyler, jeg har tegnet her, så kan vi lige prøve at se, hvilke atomgrupper vi har, og hvordan de prioriteres. Og når vi kigger på det, så som sagt, hvis vi kører højre om, ligesom hvis man skulle dreje til højre i en bil med uret, så har vi altså en R-form. Drejer vi til venstre, ligesom vi vil gøre i en bil, så får vi altså S-formen. Godt. Så i de her to molekyler, der har vi de hinandens spejlbilleder, og vi har på karbonatomet fire atomer, der er forskellige. Og vi kan se her, det er brom, klor, fluor og hydrogen. Og dem har jeg så arrangeret efter, hvilke der er højst prioritet. Brom har det højeste atomnummer, så kommer klor, så kommer fluor, og så kommer hydrogen. Så I kan se, jeg har allerede vendt hydrogenet det lavest prioriterede, sådan ind i skærmens plan. Det vi så gør nu, det er som sagt, at vi indstiller de her prioriteringer på 1 til 2 til 3. Bum, sådan her. Og det vi kan se er, at den vi har her, der kører vi altså 1, 2, 3, så det vil sige, at vi kører venstre om. Og herover der gør vi det modsatte, vi kører 1 til 2 til 3, vi kører højre om. Så det betyder altså, at det her vil være S-formen for den her forbindelse, brom, klor, fluor, metan, og det her det vil være R-formen på forbindelsen. Vi prøver lige at tage et eksempel, der er lidt mere kompliceret, fordi man kunne som sagt også have, at det ikke bare var atomer, men kunne være sådan større molekylegrupper. Og det finder vi for eksempel tilfældet af, når vi kigger på det her stof, der hedder karbon. Det findes som en R- og en S-form, og R-formen er en, der findes i mynte, dufter af mynte, og S-formen er en, der findes i kommen og dufter af kommen. Så det er et meget tydeligt eksempel på, at vi altså, når vi har kirale molekyler, har molekyler med forskellige kemiske egenskaber. De reagerer simpelthen med forskellige sensorer i vores næse- og smagssystem. Nå, men det kirale karbon, det sidder her. Det har fire forskellige
molekyler grupper siddende på sig. En af hydrogen, så har vi nogle carbonkæder på de tre andre. Så det første, vi ligesom kan indse, det er selvfølgelig, at hydrogen er lavest, det er den altid. Så den har jeg allerede tegnet bagud. Så det er ligesom de tre andre, vi skal prøve at figurere ud af, hvad vi gør. Og vi kan allerede konstatere sådan, at det er alle tre bindinger, som det her carbon, vi kigger på og laver, går alle sammen hen til et carbonatom. Så det hjælper os ikke rigtigt. Så det, vi er nødt til at gøre, det er ligesom, når vi har konstateret det, så kigger vi ligesom videre. Så det vil sige, at vi kigger på hver af de her tre carbonatomer. Hvad sidder der så på dem? Og hvis vi kigger på det her nede, så kan vi se, at det laver ligesom en binding til et carbonatom, og så en dobbeltbinding, eller to bindinger hen til et andet carbonatom, så det vil sige tre bindinger til carbon. Kigger vi herop på det her blå carbonatom, så laver det ligesom en binding hen til et carbonatom, og to til hydrogen. Og det gør det røde sammen også. En til carbon, to til hydrogen. Og hvis vi så prøver at rangere dem, så kan vi se carbon, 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 er først alle steder, så det hjælper os ikke rigtigt, men så kan vi se, så bliver der forskel. Så den blå hedder hydrogen, den grønne hedder carbon, og den røde hedder også hydrogen. Så det betyder altså, at den her nede, den grønne, det bliver ligesom første prioriteten, fordi carbon altså har en højere prioritet end hydrogen og hydrogen. Men de to røde og blå her, dem skal vi altså ud i næste led for at finde ud af, hvordan de skal arrangeres. Så nu er vi på første og fjerde prioriteten. Så kigger vi nu på det gule og det lilla i carbonatom. Så kan vi gøre det samme. Det her carbonatom binder til to gange til carbon og en gang til hydrogen. Det her carbonatom binder to gange til oxygen og en gang til carbon. Og oxygen har en højere prioritet end carbon. Så det vil sige, at det er ligesom turen til højre her i ringen, der får den næsthøjeste prioritet, og turen til venstre her, der får den tredje højeste prioritet. Og det betyder altså, at kigger vi på det her atom, så kan vi se, eller molekyle, så kan vi se, at hvis vi kører 1 til 2 til 3, så kører vi venstre om, så det her det er altså S-carbon. Godt, hvis man vil prøve at have nogle opgaver i det her, nogle quizzer, så kan man gå ind på Gymnasiekemi, og man kan se den næste video i rækken lige her.